Det her er Gucci. Gucci er en helt særlig dreng, og han har sagt ja til at flyve til Danmark fra Færøerne for at tilbringe en dag sammen med mig. Gale glæder mig, mand. Som her. Kører vi bare. Toy Story 4. Bum. Bum. Drengene. Gucci har en meget sjælden sygdom. Det værste ved sygdommen er, at den medfører en øjensygdom, som gør, at man bliver blind. Heldigvis er Gucci ikke blind endnu, men hans syn forværres hurtigt, og hans øjne tåler ikke stærkt lys. Så Gucci må tit gå rundt med solbriller for at skåne sine øjne. Hvornår var det første gang, sådan, at du kunne mærke, at du havde en sygdom? Jeg tror, det var deroppe i 6 år alderen. 6 år? Ja. Og hvad kunne du så lige pludselig mærke? Altså, jeg mærkte bare, at øjnene ikke kunne tåle stærkt lys, og jeg så intet i mørket. Hvad har du svært ved at se? Har du svært ved at se ting, som er langt væk? Ja. Og jeg har også svært med at se sådan små ting. Og selvom han ligner en lille rockstjerne, kan I helt lade dig høre på mig? Så bliver jeg trist over, hvor uretfærdigt det er for søde Gucci. Så da Guccis mor fortalte om deres mission for, at Gucci skal have så mange fede oplevelser som muligt, mens han endnu har sit syn, så vidste jeg bare, at Gucci og jeg måtte tilbringe en dag sammen. Vi skulle bare hænge ud, snakke, grine og have det godt. Og for en stund glemme alt om kedelige sygdomme. Yeah! Gucci og Ralle! Shit, man! Sindssygt, den er fed, man! Jeg bad Gucci sende mig nogle forslag til, hvad vi kunne lave sammen. Og jeg må indrømme, at jeg blev mega rørt over, at Gucci egentlig bare gerne ville spise pizza. Jeg tror, den her pizza muligvis bliver den bedste pizza i verden. Det godt. Se film, synge en sang og måske gå en tur i Tivoli sammen med mig. Okay, den starter. Luk mig ind i dit sind for en stund. Skulle vi tage det sidste skridt og tage hjem til mig, det er op til dig. Jeg flakker rundt, ved ikke hvor jeg hører til. Du så det var en helt særlig dag, som jeg aldrig glemmer. Og selvom Gucci nok er fan af mig, så kan jeg uden at tøve sige, at jeg er endnu større fan af Gucci. Tak for en fantastisk dag.